Altså, jeg er meget bekymret for besparelserne på uddannelsessektoren. Ikke? Jeg mener, at man skyder sig selv i foden med en bazooka. Altså, vil jeg være kommet dertil, hvor jeg er i dag, uden en studentereksamen? Nej, det vil jeg ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Jeg hedder Rane Villerslev. Jeg er sproglig student fra 1990, og jeg er direktør af Nationalmuseet. Jeg hedder Anne-Katrine Rybnitski. Jeg er sproglig student fra 1993. Jeg har en baggrund som sprogofficer. Jeg har været udsendt til Afghanistan. Og siden 2010 har jeg levet af at skrive bøger. Så det er drømmen, der gik i opfyldelse. For mig var gymnasiet et fristed, fordi jeg kunne opnå anerkendelse for alle de her ting, jeg var god til. Det gav mig først og fremmest opdagelsen af, at der er noget, jeg godt kan. Uanset hvad det er for en baggrund, jeg har, så er der noget, jeg godt kan, som det menneske er, som jeg kan tilegne mig og som jeg kan udrette. Jeg vågnede op i gymnasiet, dels ud af den her entusiasme, som lærerne havde, og deres store faglige kompetence, kombineret tror jeg også med, at jeg... at jeg var villig så til også at arbejde, ikke? Altså nu, og det er jo meget væsentligt, altså at den vækkelse, der skete i gymnasiet, gjorde, at jeg kunne se meningen med at investere enorm tid i at sætte mig på min flade og lære noget. Så jeg lavede ufattelig mange lektier. Altså da jeg kom i gymnasiet, kunne jeg nærmest ikke læse eller skrive. Altså det var så galt. Og da jeg kom ud, var jeg faktisk et dannet menneske, ikke? Generelt på mit gymnasie, der var kvaliteten af lærerne var enormt høj. Og det mærkede man som elev, at langt hovedparten af dem var utrolig drevet af glæden ved at undervise. Ikke? Hvis man har en brændende engageret historielærer, så opdager man lige pludselig, hov, det her, som jeg troede var kedeligt, og som står i leksikonet hjemme på hylden, det bliver faktisk levende, og der er noget her, som kunne være et fag for mig i fremtiden. Og det gælder en masse forskellige fag, som jeg stødte på for første gang i gymnasiet. Det her kald, jeg oplevede hos lærerne, altså den her entusiasme, den var simpelthen smittende. Altså den drev mig ind i en ny verden, og jeg kunne begynde at se den enorme værdi af viden. Ikke? Altså det man kan sige, det er, at det kræver jo både noget tid og noget engagement og noget overskud hos den enkelte lærer, at se og opdage de her elever, som ikke har en faglig stærk baggrund, eller ikke har en boglig tradition med sig hjemmefra. De kommer måske med rigtig gode evner, men de skal måske hjælpes lidt til at komme i gang. Og det kunne man godt frygte, at det kommer til at gå hårdt ud over dem. Og det kunne have været en som mig. Altså konsekvensen af besparelser bliver en økonomisk nedtur. Vi kommer ikke til at være industrisamfund igen. Vi kommer ikke til at kunne konkurrere med andre lande i Sydøstasien på lønninger. Altså det er, kan man sige, innovation i bredeste forstand. Ikke? Altså opskriften på innovation er faglig fordybelse og en lejende omgang med viden. Det er det, vi skal leve af. Og hovedleverandøren, altså basisleverandøren på det, er uddannelsessystemet og ikke mindst gymnasiet.